Velkommen til Mode med Mini. Hej med jer, det er Hattie og India, og vi er så spændte på den her udfordring. Det bliver super duper sjovt. Lad os se, hvad Mini har til pigerne. I skal arbejde med en modist og lave en mini-inspireret hat. Hvad er en modist? Jeg aner det ikke. Skal vi finde ud af det? Kom så. Vi har bedt en af de bedste modister, Noel Stewart, om at hjælpe pigerne. Jeg er modist. Jeg laver hatte til alle mulige formål. Vi laver specielle, unikke og 100% håndlavede hatte. Nu skal pigerne møde Noel. Wow. Hej så. Wow. Hej. Jeg hedder Noel, og jeg er modist. Hvad er en modist? En modist. Modist. En modist er en, der laver hatte og hårpynt. Så er jeg passende klædt. Det er du. Kom med mig. Mini elsker sin hatte. Ja, hun gør. Ligesom sin sløjfer. Og hendes lille hat med en marguerit på. Mm-hmm. Så vi må simpelthen gøre vores bedste til den her. Noel gennemgår de første stadier i den kreative proces med pigerne. Fortæl mere om Minis personlige stil. Altså, hun er elegant og sød og legesyg og super sjov. Hvad har Mini på hovedet? Jeg tror, sløjfen er en vigtig ting. Ja, det er hendes signaturlook. Mm-hmm. Og hendes yndlingsfarve er rød, sort og hvid. Jeg synes, den skal sidde på en hårbøjle. Yeah. Vi kan lave den ret enkel og let for hende at have på. Vi kan lave den af net. Vi skal justere størrelsen, fordi den er ret stor. Den klæder dig. Tak. Vi kan lave noget ud af det her skinnende materiale. Lave det til polkaprikker. Sådan her. Måske vi kunne bruge det her sorte net. Hvilket fremhæver de holografiske paljetter. Ja. Yeah. Vi kunne lave sådan et slør, så det bliver lidt mere elegant. Virkelig en god idé. Det kommer til at tage et stykke tid. Så hvis I lader mig arbejde, så giver jeg besked, når de er færdige. Fantastisk. Okay. Pigerne er kommet tilbage for at se deres færdige kreationer og snakke om mode med noget. Hvor henter du din inspiration til dit design? Det begynder med mine venner og folk, der inspirerer mig med deres arbejde. Smuk arkitektur. Alle mulige ting inspirerer mig. Hvis du kunne lave en hat til hvem som helst, hvem skulle det så være? Minnie Mouse, selvfølgelig. Endelig er det blevet tid til, at pigerne skal se deres mini-inspirerede kreationer. Er I klar til at se jeres hårpynt? Jeg kan ikke vente. Så se her. Wow. Jeg er fuldstændig målløs. Jeg er meget tilfreds. Oh wow, du ligner bare Minnie. Vi er tvillinger. Det er vores hårpynt. Hatte. Ja, de er fantastiske. Ja, se, de har sat vores initialer på sløjfen her på polkaprikkerne. Ja. Er vild med dem og vild med udfordringen. Succes som modist er føjet til listen over pigernes modebedrifter, og nu er de klar til næste udfordring. For at finde ud af mere om Hattie og Indias modeekspedition, gå til disneychannel.dk.